Oppe på slottet var der stor krise. Så I kan se på kongen, han havde store problemer, som han hele tiden måtte holde på sin kone. Han kunne ikke få sin sidste datter gift, fordi hun var så krævende og umulig. Han havde ovenikøbet sat hende i en benhård prinsesseskole med de andre prinsesser. Nu skal vi spille på piolet. Pianette. Og så skulle de... Nej, først skulle de gå som prinsesse. Bukke som prinsesse. Gå som en prinsesse, en hej. Kig på publikum. Ret ryg. Ret ryggen. Op med hovedet. Op med hovedet. Det var meget, meget vigtigt at gå fint som en prinsesse. Men de skulle jo også lære at neje. Nu skal vi neje. Og alle prinsesserne nejede samtidig. Ja, sådan. Og nu skulle der danses vals. Nu skal det danses. Og synge. Det ligger det her. Op med skærmen. Swing, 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 swing. Velkommen til prinsesseskole, hvor man skal være meget fint. Der læres alt og takt og tone, ingen tid til kald og grin. Altid smile, aldrig træt. Ryste frem og ryggen ret. Og dans. Op med skærmen. Velkommen til prinsesseskole, hvor man skal være meget fint. Der læres alt og takt og tone, ingen tid til kald og grin. Altid smile, aldrig træt. Ryste frem og ryggen ret. Danse så let som et fjer. Rødden og prinsen i nær. Spise så let som et fugl. I vores kjoler er al plads til sol. Kom skærmen og frem med skærmen. 1, 2, 3. Men nu gad den forkælede prinsesse virkelig ikke mere. Nu gider jeg ikke mere. Det er for kedeligt. Alle prinsesserne gispede som kun en prinsesse, der ikke opfører sig. Prinsessen stillede sig surmulen over hjørnet. Hvad skulle kongen dog gøre med det umulige pigebarn? Hvad skulle jeg dog gøre med umulige pigebarn? Hvad skal han dog gøre? Sådan kan hun da ikke gøre. Sådan kan han ikke gøre mod sin far. Det kan han ikke gøre mod sin far, Som der er rart. som der er ret. Hvorfor kan hun bare ikke blive gift? Hvorfor kan han bare blive gift? Nå, jeg glemte noget. Nå ja, du vil gerne sige det der. Hun er så dannet, ja. Hun er så dannet og klog. Hun har læst alt, hvad der står i en bog. Ja, hun er så dannet og klog. Hun har læst alt, hvad der står i en bog. Hvorfor kan hun bare ikke blive gift? Ja, hvorfor kan han ikke bare blive gift? Det er for stift. Det er for gift. Hun vil have en kavaler meget, meget mere. Ja, hun vil have en kavaler og meget, meget mere. Men nu vil det simpelthen... Nå nej, helt ærligt. Nå, helt ærligt, er det besværligt. Ja, selvfølgelig er du ikke besværlig. Men nu blev det prinsessen for meget. Kunne de slet ikke forstå hende? Kan I slet ikke forstå det? Hun havde jo lært alt og kunne alt. Jeg har lært alt og kan alt. Jeg kan danse. Jeg kan spille violin.
Prinsessen. Kan I da ikke forstå det? Må I forstå, at hvis alt går i stå, er det kun fordi jeg har lyst til lidt mere end en dum kavaler fuld af praleri. Jeg keder mig, siger pænt goodbye. Jeg vil finde en fyr, der kan give mig eventyr. Hvor findes den græs og det kærlighed? Hvor findes ham, der er i dine drømme? Hvor findes den græs og det kærlighed? Det er så let at give råd og fordømme. Vil du have mig, må du bære noget for sig, både skøn og vig. Ha' en god fantasi, være dødsmart og rig, på din mindste pris. Jeg keder mig, siger pænt goodbye. Jeg vil finde